Der er noget at sige ordentligt farvel. Jeg spørger, der var en måde, jeg kunne få sagt ordentligt farvel til ham på. Dødsstenen. Den eneste mulige måde at kontakte de afdøde, som er taget sted mod dødsriget Qingpao. Dødsstenen har været gennem tusinder af generationer. Den har gennem alt og altid været bevogtet af den sorte snor, en legendarisk russisk kriger. Han har bevogtet den fra konger og magter, som har ville have kontakt med sine gamle forfædre. Den eneste, der har besejret den sorte snor, er den gamle mester, Master Shu. Hvad vil du her, unge kriger? Jeg har hørt, at du har besøget den sorte sno. Det er sandt. Men hvad vil du mig? Vil du lære mig at kæmpe? Kom med mig, unge kriger. Men der er en række øvelser, du skal lære. For at lære at kæmpe, så du træner rigtig hårdt. Jeg vil gøre alt, hvad du siger. Lad os begynde. We'll be right back.
Jeg tror, hvis du er klar. Tak. Flygter. Hvad vil du mig? Jeg vil have dødstenen. Er det den her, du vil have? Så kan du lære det sort nu. Tak for den. Ucu baban nasıl bir şey? Min son.